Ja, jeg sidder her med Peter Gammelmark fra HTH Køkkenforum, og i dag er det jo 10 års jubilæum. Peter, du er med fra starten af. Hvordan er det 10 år gået? Jamen, jeg synes, de 10 år, de er gået helt fantastisk. Vi startede jo flytningen herned den 18. september i 2004, og der flyttede vi fra væsentligt mindre, lokaler, om der lå i forbindelse med Sindberg, det der hedder Stark i dag, hvor vi havde 180 kvadratmeter, så flyttede vi herned 18. september og fik 57 kvadratmeter. Vi øgede vores medarbejderstab til cirka det dobbelte, og det gjorde vi også med salget. Så det, at man dengang valgte at flytte, jamen det har været en super god investering. Men de her 750 kvadratmeter, kunne de lige skal have lagt en anden sted i byen, eller fordi at selve HTH-produktionen den ligger her, det kom herned og ligge? Det er udelukkende, fordi produktionen ligger her, at butikken også kommer. Det er simpelthen fordi, man drager nytte af det, at fabrikkens besøgende, de også kan få adgang til butikken her. Havde jeg skulle vælge placering, så ville jeg have ligget der, hvor LS Trapper ligger i dag, eller grunden mellem Isoklink og rundkørsel, hvis jeg skulle have valgt. Ja. Jeg tænkte også, nu har vi lidt brummen her bag, men der er jo maskiner, der kører her, men det må jo de tage med publikum. Jeg tænkte på, de næste 10 år, Peter, hvordan ser du dem for HTH Køkkenforum? Jamen, jeg tror, at vi får nogle kæmpe udfordringer, specielt i det her område, hvor udbygningen, altså nybygningen, udstykket af grunden og ting og sager, at det ligesom er sat på standby. Nu nægter jeg at sige, at det er udkants Danmark, for jeg synes, vi har så mange gode ting herude. Det skal vi bare have fortalt vores omverden, og vi skal have de unge mennesker til at få lyst til at bygge eller til at købe nogle af de huse, der står tomme i byen eller kommer til at stå tomme over den næste årrække. Kommer der gang i boligsalget, så kommer der også gang i køkkensalget. Sådan hænger det bare sammen. Har vi et salg, jamen så har vi typisk to køkkensalg. Et i det gamle hus og et i det nye hus. Så det er det, vi satser på fremover i hvert fald. Ja. Så du er fortrøstningsfuld? Det er jeg, men jeg er også helt bekendt med de udfordringer, det er. Og det er en stor butik her i området. Vi har et område fra Billund i øst til ud til Hvide Sande, Ringkøbing i vest. Og var det i syd og Sønderfælling i nord. Det er det område, vi primært opererer på. Og det er jo nok et område, vi vil se blive mindre og mindre med tiden, men så må vi bare håbe for dem, der også er i området. Det er vores største opgave. Tak skal du have, Peter. Velkommen.